Der køres! Ja! Sæson 4. Ja! Den var god. Velkommen til sæson 4 af Der køres! Hold kæft, mand. Øj, du godt kigger langt efter seerne efterhånden. Godt at se jer, drenge. Ja. Godt at se jer. Velkommen til, hvis det er din første sæson af Der køres, du lytter til, så velkommen til. Hvis det er din fjerde, tak fordi du er stick with us. Vi sidder her i MNP Training Club, og med os i dag har vi Peter Jacked Bentsen. Daniel Morten Risgaard. Det Morten Dan Risgaard, ja, det er rigtigt, undskyld. Morten. Jeg fucker op. Han hedder Morten fucking Dan Morten. Mm-hmm. Det er så sygt. Ja. Så har vi Niklas Vestergaard. Bare Niklas Vestergaard. Du hedder ikke andet, gør du det? Nej, det har jeg fjernet. Hvad hedder du? Eller det her, min mor har fjernet det. Hun erased the middle name. Og efter det var også noget, så kedeligt ligesom Christensen. Bank oprettet på Niklas gamerne. Christensen Vestergaard. Nej, jeg nåede aldrig at have det navn. Jeg ved faktisk ikke, hvad række. Jeg tror bare, hun fjernede det, da hun blev gift med min far. Okay. Altså fra hans navn. Nå, og mit navn, nok om dig. Mit navn er Morten NP, og velkommen til. Bag linsen har vi for grimt til TV og Sankt Ild. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til. Ikke noget. Vi er videre nemlig. Hvad starter du, okay? 5 minutter. Vi har en færge, vi skal ned om en halv time, Anders. Begynd at bakke. For ikke at blive cancelled, så ved jeg ikke helt, om du skal sidde med den hip-thrust-pude på sådan en vis. De bliver meget følsomme inde på Instagram og TikTok og sådan noget. Hvis de ser Hammer, det der, du kan tage fat egentlig. Jeg har sgu overraskende mange kræfter for at holde fast i den der. Dagens episode er lidt en catch-up-episode fra, hvor vi har... der er sket mange ting, siden vi så hinanden sidst. Ja. Det er faktisk fjerde episode, vi skyder i dag, så det er sådan lidt omvendt for os. Det er også derfor, det er mørkt udenfor, fordi klokken er jo cirka klokken 2 om eftermiddagen her i december måned. Det er derfor, der er stadig julepunden op. Niklas, du er jo lige kommet hjem fra Paradise Hotel. Ja. Mexico. Det var fantastisk. Ja. Mexico. Bare for, hvis der nu er nogen, at du har ikke været med i Paradise. Det kan jeg tænke godt se. Niklas i Paradise Hotel. Han vil vinde. Wow. Ja. De vil vinde. Ja, ja. Altså. Tror du, de vil vinde? Ja. De vil se dig som sådan et ultra-geni. Ja, de vil ikke kunne lure ham. Hvorfor får du et ultrageni? Altså i forhold til normalt er det jo gennemsnits IQ måske ikke det højeste, så jeg er ret sikker på, at du vil virkelig klare det. Er det ikke sådan noget med, at de lige med? Jeg er ret sikker på, at du vil klare dig rigtig godt. Jeg vil faktisk stemme på dig. Kan man det hjemme? Kan jeg ved ikke, hvordan det foregår. Bare skriv til min på Instagram. Jeg stemmer på Niklas. Det kan du ikke. Nej, men jeg stemmer på Niklas. Kan man mærke, at jeg ikke har set Paradise længe? Er det ikke noget med, at de er begyndt at få... De er ved at blande det, sådan de har... Du kan sagtens være på altså, mark og mand og mand, og der er sådan et... Det er blevet jamen, jeg tror, du kan repræsentere sådan det primitive menneske. Urmennesket? Ja, altså Liver King. Sådan, at du måtte ikke spise med de andre. Nå. Du skulle ud og jage. Jeg skulle skaffe mad. Det er simpelthen en Robinson og Paradise merch til det program, jeg gerne vil se. Der er sket meget siden sidst. Nu nævnte du lige om Liver King. Hold op. Oh, ja. Ham kan vi også lige vende. Ja, der er lige en mail, der... Lækket det, vi ikke vidste. Ja. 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 Hvad er det for noget med farmand? Min far, han er simpelthen... jeg ved faktisk ikke, hvor valid det er, men rygterne går på, at far han har dummet sig. Han har lavet en undskyldning? Han er ved at lave en offentlig undskyldning. Det er fordi, der er blevet sendt nogle e-mails, som man formoder er fra Liver King. Og jeg ved ikke, om det er, han har en række firmaer, og jeg ved ikke, han har vel en eller anden assistent, der sørger for at gøre nogle ting for ham. Nu, jeg spekulerer bare, jeg har ikke dykket ind i sagen, men det er sådan, jeg lige så. Ud fra artiklerne. Hun har forvejret til den forkerte. Ja. Så der ligger nogle e-mails med, at farmanden han skal have sit stack. Han skal have sine royalties. Vi snakker altså ikke bare én gang sovs. Nej. Vi snakker 10 pets eller sådan noget. Det er det. Altså, hvis man kender manden, screendump, så ser han jacked ud. Far er jacked. Ja. Og det er så leaked, at han har brugt, eller bruger, jeg tror det var $15,000 om måneden, på medicin, der kan få ham til at se ud, som han ser ud. Og der må jeg bare sige, at jeg er skuffet for ham. Tændt! Men det kommer jeg ikke bag på nogen. Det var jo hele tiden den der... Altså jeg... jeg tror... hvad tror jeg han gør nu?
tror jeg, han så prøver at køre den der. Nej, han har jeg ved godt, han har sagt undskyld, men tror I så, han nu er han cleansed, og nu er det en ny vej, og nu vil han være ærlig omkring det, nu vil han faktisk, nu står han ved det, og sådan tror jeg, han tager den retning, eller hvad tror jeg? Jeg tror, han fortsætter med at preache det, han altid har preachet, men nu altså, snakker han ikke om det der længere. Nu har han sagt undskyld. Er I klar, hvor mange clips der er, hvor han har været i? Altså med Joe Rogan, der siger, at han har taget noget, og Mark Bell var interviewet af, han har interviewet sygt mange. Også Logan Paul og dem der, ikke? Hvor han hver gang har benægtet, hvor man har sådan, og nu er det, altså folk har fucking fundet ud af det nu. Ja. Jeg synes, han er fucking, altså han er altid synes, sådan, some nerve. Du har bare lige slugt den der kål, du bøvser sådan. Daniel han blev ved med at brokse over, han har hovedpine, og så vi andre, vi har lige åbnet den, og han har tømt hans. Og det er sådan, vi kan godt forstå koncentrationen, men, der kommer. Men altså, ja. Jamen det, han jeg synes, at det er imponerende så lidt, altså det der med, at han bare sådan kan... Nå, så siger jeg bare lige undskyld, så fortsætter vi bare som altid. Altså, hvor jeg sådan, nej, du er fucking idiot. Men det der, du bliver, altså, det er som om, han slet ikke føler, at der er nogen konsekvenser eller noget. Det er der jo ingen... Ifølge ham, så... Eller noget. Why does it matter, siger han jo altid. Fordi hans message er den samme. Men problemet er jo, at han køber folk ind i hans koncept, fordi han ser ud, som han gør. Ja. Så hvis han bare havde været et almindeligt menneske med almindelige figurer, så havde han ikke haft lige så meget succes. Nej. Så det er kun hele hans kosttilskudslinje, måden han spiser på og alt det der, det kan man jo købe af ham, hvis man vil leve på den måde. Og der sælger det altså bare lidt mere, at man ligner en, der kan, det ved jeg ikke, nedlægge en tyr. Ja. Daniel, hvad gør du, når du en dag bliver nuppet? Hvad er din exit-plan? Min plan er bare at benægte. Ja. Altså, lad os bare bruge af. Og så på gravstenen, der skal bare stå, ej, jeg fik jer. Der skal, ej, det er det. Ej, det bliver nødt til den sidste note-agtig, det bliver sådan... Here's my stack. Du ligger inde på hospitalet, og det er det der sidste åndenede, det er sådan... Jeg er ikke ren. Og så bare døde ud. Ja. Som 42 høj. Så må de selv deame med det. Ja. Hold kæft, det går. Jeg lader mig inspirere ham nu. Ja. Ja. Det er klart, han klarer det jo glimrende. Jeg kan jo lige så godt snart hoppe ud alligevel, ikke? Ja, han skal nok klare den alligevel. Ja. Ja. Men altså, ja, det er en af de... det er en af de helt store news. Så jeg er ikke ved, om Liver King er... Inden tjekker ham ud, I må ikke lytte til det, han siger. Altså, jeg er bare forundret. Jeg tænkte, de der nosser, de måtte simpelthen være så stimulerende, at det kunne godt have været rigtigt. Du troede fucking på ham. Hvad? Du troede lidt på ham, og det gjorde du ikke det? Nej, jeg er meget sådan her. Mate. Jeg siger ikke, at folk har taget det videre, før at der er klare beviser, fordi at vi har set outliers. Der er nogen, der ser vildere ud end Liver King, som ikke har taget det videre. Yeah. Så jeg er aldrig på den der vogn, hvor man bare... Sam what? Same what, eller say what? Præcis. Det er det, der er joke. Ja, fordi der er nogen, der er større end Liver King. Der er nogen, der er mere ribbet end ham. Som har været testet 1000 gange igennem mange år. Men det man... Ja. Ibsen kunne faktisk godt ligne Liver King lidt, ikke? Men hvis, det, han glemmer, lidt ligesom det man King. Glemmer, det er, at Liver King, han træner super mærkeligt. Og han spiser efter videnskab, men ikke specielt sundt. Nej. Det er ikke sundt. Vildt kolesterol til ham. Ja, og det er som, han ser sådan der ud hele tiden. Mm. Og hvis vi skal sammenligne med sådan en som Sam Watt eller sådan noget, han har jo også bare trænet så meget bedre, så meget længere. Altså det er sådan... Men det er jo kun fra, hvad vi ser. Det er kun fra ud fra, hvad vi ser. Så vi ved ikke, hvad der sker bag facaden. Så det kunne godt være, alt, hvad han viser, det er også fake. Så du ved, han spiser bare... Er altså nu er jeg igen lige Jones advokat, men det er derfor, jeg aldrig siger med sikkerhed, at jeg tror, han er bestilt. Jeg synes, det sætter begrænsninger for, hvor man selv kan ende hende og sådan noget. I agree, men... Du er større end Liver King. Meget større. Ja, men jeg synes ikke, at det ligner... Altså, der er ikke nogen, der har set, at du har en tøj på nogensinde, jo. Nej, det er så ikke rigtigt. Ikke engang en t-shirt. Ikke engang august, der er du også langt på. Jamen, så er sådan... Når vi knaller, så har du sådan langt. Det er sådan, du har gylp i underbukserne. Du kører ingen buks, og så en long sleeve. Det er bare sådan en... Men... Er I klar, hvor underligt det ser ud? Men vi... Altså... Jeg ved slet ikke, hvor jeg skal komme videre fra den her. Også underligt. Nej, det var også... Sorry, bro. Altså, det ser bare underligt ud. Du har den der røde inderdragt, bomuldsdragt, de har på i tegnefilm, hvor der er dem der, når man skal skide, så er der sådan en låg om bagpå. Det er smække bagpå. Ja, det har du også foran. Jeg skal ikke se. Hvad er det for noget? Har du ikke set tegnefilm? Jo, altså... Jeg ved ikke, hvad du klarer. Ja, er det sådan en full suit? Ja. Daniel er jo vokset op i en anden verden end os. Ja, sådan. Så tegnefilm er jo ikke det, man er blevet eksponeret mest for. Nej. Vel, det er ingen grund til at træde i det. Jeg troede, det var Peter med, hvad hedder den skole, du gik på? Hvor det var træmænd med uden ansigter. Skal det være fræk? Ja. Okay, no. Daniel, back to it. Sorry. Ja, jeg ved ikke engang, hvor vi var. Nej, det var også...
Det var, nå jo. Vi snakker om, at du er større end ham, ikke? Yeah. For eksempel. Det er tit det, vi snakker om. Han er større end nogen, ikke? Det er det. Ja, og så er derfor, så er jeg heller ikke natty. Så præcis. Det, men, nej. Mere omvendt jo. Jeg synes, jeg har kunnet se det fra starten på Liver King, fordi han altid er lige ved at eksplodere, og altid er ribbet, og bare sådan meget, ja, meget sådan rødbluset, og sådan hele hans look, det, sådan, det springer lidt ud af krus. Prøv at tænke, hvis han var den ene, ikke? Som bare var vildere end alle andre. Så det er det, jeg mener. Så det er sådan, på den måde synes jeg ikke, man skal judge folk. Ja. Folk er hurtige til at sige, at folk er på stiv videre, fordi de bare lige er lidt bedre end de andre. Jamen, jeg er enig. Du kender det selv. Ikke for at forsvare Liver King, fordi han er en fucking idiot. Han kender det jo selv. Ja. Altså, han er, altså, sige, at Liver King er en fucking idiot, fordi han brugte det til at sælge noget. Ja. Og det er der, den mismatcher, ikke? Fordi han er så ekstrem, ikke? Han må jo selv vælge, om han vil tage stiv eller ej. Jeg havde haft mere respekt for Liver King, hvis han fra starten af havde sagt sådan, jamen, jeg kan bruge af altså, enhancements. Men det ender ikke på det faktum, at jeg lever sådan her, jeg spiser sådan her, jeg er ude i naturen på den her måde, osv. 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 Du ved, det, sådan, det havde været en meget kort periode, hvor folk skulle være sådan, der lige det bum, at de skulle sådan lige lære at acceptere det, men jeg tror stadigvæk, at han ville gøre det der shit, ikke? Altså, der var stadig millioner, der synes, han var fucking bad, yeah. Som han havde taget kolde. Jeg forstår ikke hans motivation for at deny it. Og det er sådan, han blev vel stor, og da han blev stor, altså personlighedsmæssigt, ja. Det var først der, man begyndte at spørge ham, tænker jeg. Men det blev ikke før, nej. Altså, han er jo ikke blevet stor på at lyve omkring. Altså, når det var. Altså, ja. Jeg tænker, hvis han bare havde været åben fra starten, så ja, det tager jeg. Men, og så siger de, jamen, hvordan har du med det? Jamen, det kan jo være lige meget, det handler ikke om det, jeg preacher omkring, om jeg tager det videre eller ej. Mm. Altså sådan, så... Ja, men det er faktisk det er fandme et godt navn. Det er bare at sige Liver King. Altså, det smager sgu ikke. Men han, hele den der strategi, jeg gad godt at være helt med bag facaden, hvor de sådan sætter sig ned og sådan... Nu laver vi de her moves. Vi snakker lidt om det i en af, eller vi kommer til at snakke om det i en af de andre episoder. Det her med, hvad sker der egentlig bagved? Er det helt bevidst? Vi snakker lidt om Balenciaga og alt det der halvøj. Men det er nogle fremtidige episoder. Jamen, det er det, jeg sagde. Det er nogle fremtidige episoder. Vi kan noget sindssygt der. Tror jeg, det er bare en karakter. Tror jeg, han er helt chill normal. Og så siger han, alright, nu skal vi lave noget content. Det er 100% en karakter. Så karikeret. Ja, ja. Ja, men det er mere det der med hele firmaet, der er lavet, og hele måden, de gør det på, at han skal være den der frontløber på det, og hele setupet med SoMe. Jeg synes, der er noget Andrew Tate over det. Ja. Og med det mener jeg, sådan, at der har været ekstremt meget sådan, hype omkring det, og hvortil, at der er noget, en film, der knækker. Ja. Så er man nede og siger undskyld. Nu er Top G on top igen, på en eller anden måde. Og må ikke, at Liver King... Alle de der Illuminati-folk, de sidder i samme lokale. Det er det, vi siger. Liver King har siddet over for Andrew Tate, og de har siddet over for Balenciaga, og de sidder alle sammen derinde på bordet. Helvede, mand. Ja, vi kommer aldrig ved det bord, fordi vi snakker højt om det. Nå, ja. Det var en af nyhederne. Ej, det er nedad. Det er lige meget. Så det er du blev 30 i Mexico. Jamen. Det var faktisk der, vi kom fra. Du har været i Mexico. Det er rigtigt, ja. Ja. Det var ikke Paradise Hotel. Nej, men du har været i Mexico. Jeg har været i Mexico. Blev du 30? Det var derfor, jeg var i Mexico. Jeg holdt jo 30 år for alle venner. Det ved jeg da godt. Ja, ja. For alle venner. Ja, yes, for alle venner. Du var med, og Daniel var med, ikke? Vi var i hvert fald inviteret. Ja, de var inviteret. Det er godt. Fik du ikke din? Nej, vi var... jeg havde... Vores kærester var inviteret også. Åh, fedt. Hvad hedder det? Jo, men Peter var ikke. Men der var ikke plads i huset til så mange. Altså, vi kunne ikke invitere så mange. Nej, og kun plads til 40, så der var ikke lige plads til mig der. Nå, videre. Jeg tror, han tænker på din kærester. Jeg tænker mere på kæresterne nu. Nej, vi har mig og min kammerat Alexander. Vi har fødselsdag samme dag, og er lige gammel. Og vi har altid holdt fødselsdag sammen, siden vi var 16 år gamle. Sødt. Det er meget sødt, ikke? Så vi har snakket om de sidste... Jeg tror faktisk, vi snakker om det hele tiden, at når vi fyldte 30, selv dengang vi var sådan nogle små teenager, der skulle snyde os ind på barne for at holde 16 års fødselsdag, når vi skulle være 18, der snakker vi om, når vi bliver 30, så skal vi lave noget sindssygt. Og jeg tror, første udkast var sådan noget i Las Vegas, og så kom corona, og så havde vi nogle erfaringer fra Vegas, der gjorde, at vi kunne godt regne ud, at det blev en meget dyr tur lige pludselig. Så blev det en tur til Thailand, men så kom corona, og så var de lidt for strikse i Thailand og sådan noget, og så valgte vi at tage Mexico. Så havde vi inviteret en masse folk derned og lejet et stort hus, hvor alle kunne være og sådan noget. Så vi endte med at være 13, tror jeg, i alt. Og så havde vi bare sagt, at vi holder fødselsdag i 3 dage i det hus der, og så når vi er færdige med det, så kan folk holde deres ferie. Men så folk valgte egentlig bare sådan at følges lidt rundt i de områder, vi var. Så det var lige 3 uger. Hygge. Fuck, hvor lækkert.
Det var fandme dejligt. Ja, så der er blevet dykket, og vi har været i nogle grotter og spist en masse mad, og ja, været ved stranden og hygget. Har I også dykket i grotter? Ja, for fanden. Ej, det skal du ikke. Jeg var lige inde og dykke i, 2 gange var jeg inde og dykke i en grotte. Ja. Så, ja, og så spørger vi sådan, nå, men hvad, du ved, hvad kan der sådan ske, når man inde og dykker i sådan en grotte der? Nå, jamen altså, worst case, så kommer der et jordskælv, hvor så styrer grotten sammen, og så er det sådan set det. Så sådan, yes. Så er det sådan, og så er man i, nej, det er jo så ikke Sydamerika, det er jo egentlig Nordamerika. Men den sydlige del af USA, og jeg ved ikke, hvor frekvent det er, men altså... Det sker vel? Det sker sådan, ja, ja, det tænker at der lige kommer sådan et lille... Men altså, når man har fået en syvret bajer, som du har inden klokken 10, så er det ikke noget, man tænker over, når man er nede i grotten. Nej. Det er ligegyldigt. Var det godt. Og dagene for inden hvordan og sådan noget. Drak du øl imens du dykkede? Kan man det? Altså, det kan man godt. Ikke skide, imens. Skide på. Det er lidt svært. Nej. Men man anbefaler ikke, at man gør det, fordi du kan blive... Altså, en ting er, at du er dehydreret. Som egentlig er den værste ting. Og der er nogle andre ting. Man kan få krampe, og man kan blive konfus, og man kan få hovedpine og sådan nogle ting. Og alle de der ting vil man jo gerne undgå, fordi det er altid, når de der ting sker, at man dør. Mm. Ja. Så man prøver at være sådan... Man er sådan rimelig aware og respekterer det der med, at man ikke... Anders står og tænker, når jeg vågner hver morgen, så er det sådan, jeg har det. men altså lige med dykningen... Ej, man kan godt gøre det med tømmermænd. Det er sådan set ikke så slemt. Men det er mere, hvis man skal lave en mere krævende dyk, så er det måske ikke så smart. Eller dykke i en grotte. Nej! Ja. Så... Det er sygt. Eller det værste, der kan ske, er også, at man farer vild. Fordi hvis du farer vild i en af gangene, og du opdager det for sent, så er du ikke ild nok til at komme tilbage. Så kan du bare mærke, hvordan din vejrtrækning sådan bliver blokeret mere og mere. Ikke? Ligesom at have sådan en, de der altitude masks på, ja, som bare svinder ind. Og så, okay, så dør man. Jeg får det helt dårligt. Ja, det er også forfærdeligt. Ja. Er du med, Anders? Jamen, det er det mest frygtelige. Åben hav og dykning. Har I set den film, der hedder Sanctum? Har I set den? Nej. Nå, det er sådan en explorer-film, som er sådan lidt jeg ved ikke, hvad kalder man sådan en? Det er en meget ekstrem film, men det er jo sådan lidt scary-agtig, men det er jo ikke en gyser, jeg ved ikke, hvad man... En drama-film eller et eller andet. Nej, for det er jo sådan lidt... dokumentar, eller det er nej, det er en spillefilm, hvor de er nede og udforsker nogle grotter i et eller andet land, som ingen har været i før. Og så kommer der netop et jordskælv, så de kan ikke komme ud. De er så inde i sådan en luftlomme, hvor de har deres computerudstyr, som de har fragtet, alt sådan noget. Men de skal jo lægge en plan for at finde en anden vej ud nu i grottesystemet. Så de skal jo sådan ud og undersøge det og prøve at mappe et grotte. Står computer derovre, fedt nok. Men der er sådan nogle scener i det, hvor der sker noget af det, som kan ske i sådan nogle grotter. Og der er nemlig en pige med, hvor de er ude, hvor hendes udstyr går i stykker. Så når det sker, så skal man jo bytte, så deles man jo om den andens udstyr. Så det er sådan, man tager luft, holder vejret, giver den anden. Får luft, bytter tilbage, ikke? Mm. Hvis man fucker det op, så dør begge to. Men der er sådan en scene i den, hvor hun går i panik, og hun føler ikke, hun fik nok luft i det der stroke, hun havde lov til at få. Så hun går i panik, så ham der, den anden dykker, ved, at jamen, nu bliver jeg bare nødt til at lade dig dø, for ellers så dør vi begge to. Så han svømmer bare væk fra hende, og så den kamp. Ja. Oh, så laver de sådan en meget realistisk drukne scene i den. Ej. Ja, den synes jeg, man skal gøre med at se. Det er faktisk en fed film. Det er en fed film. Det er jo selv, Sanctum. Ej, frygtelig. Apropos film om Mexico, så kommer der jo en film nu her til februar, der hedder Cocaine Bear. Nå ja. Ja, den skal vi se. Det handler om en bjørn, brun og sort, det ved jeg ikke. Det er en ægte historie. Den er fra 78, den er autentisk. Den finder, jeg tror det er sådan noget 30 kilo kokain. Ja. Eller sådan et eller andet. Noget, der er forsvundet ud i skoven, eller blevet abandoned, eller whatever. Og så tager han vist bare ordentligt river det. Det er sådan det første, og så ser man bare trailer, der bare er fuldstændig hjernedød. Det er sådan lidt shark-sagtigt. Nej, så går den amok. Den angriber og gør nogle ting, men det... Jeg så en artikel med det der, og så det første, der slog mig, det er sådan, okay, det her det er en Sharknado Volume 2, bare med en bjørn. Ja. Hvor det er et eller andet fuldstændig åndssvagt med en eller anden men det er mega urealistisk bjørn, der går rundt og slår mennesker i. Sharknado er det er, som man siger, det er en tornado med hajer. Ja, der er et uvær. Og så hajerne flyver bare ind og bider folk over. Er det rigtigt? Fuldstændig vanvittig film. Men det her, det er en ægte historie. Det er ægte, det er autentisk. Det sker i 1978, mener jeg. Jeg føler, vi skal sætte sådan en bjørn ind i en arena med Liver King. Ja. Og så skal I se godt fjernsyn. Nu skal vi se ham. Så skal vi se ham. Ancestral. De der forberedelser, han har lavet der. Good luck. Ja. Nå, men som I kan se, så overlevede jeg jo turen, og alt er godt. Og så fylder jeg 30 imens jeg. Ja. Og tillykke. Tak. Du har jo også fyldt år. Det er. Lad os få den. Hvor meget 30 også? Ja. Jeg fylder 30 der, ja. For fjerde gang, ikke? Tingene vi kan sige, hold da om.
du er blevet 40. Det kan jeg lade. Det kommer tættere på. Ja, det gør det. Det er, altså, jeg er ægte i midt 30'erne nu. Jeg blev 34 i den 20. november. Jeg er ægte midt i 30'erne nu. Og det er jo, det er jo skønt. Altså, det man kan bare se, hvordan fødderne folder sig. Og ja. Det, jo, hvordan fejrer du det? Jamen, meget stille og roligt. Uden os? Ja, uden jer. Eller i hvert fald uden dig. Jeg tog det helt low key. Jeg... Så kan I godt begynde at spørge ud, hvorfor jeg ikke er en varieterer. Ikke? Jeg er ude at spise med en kammerat, og han har så lavet en lille surprise, hvor der kom en 3-4 af vores fælles venner. Det blev sådan lidt afsløret faktisk, da vi kommer hen til restauranten. Så siger han, at vi har bestilt bord til, han hedder så Mads. Så siger, ja, det er bord til 7. Så Mads siger, nej, det er det ikke. Jeg står lidt, jeg er sådan lidt, jeg er ret fuld af allerede. 7 er det dumme, eller hvad? Nej, nej. Jeg bare sagt, det var for at få det fede bord derinde. Ja. Kom over og sidder og får noget at spise, og siger, nå, vi skal lige følge sig om. Der kom så en, som jeg vidste, en eller to andre, som jeg vidste, der kom. Udover dem, der kom, så tænkte jeg, at de har nok bare lige hørt forkert et eller andet. Men så kom der andre med flag ind på restauranten, og her, det var fantastisk. Ej, så til løs! For helvede, jeg bliver 34. Og så var vi driblet videre. Var det den dag, var Ibsen en af dem? Ja, ja. Ibsen han mødte op, ja. Det var ikke ham, der afslørede det hele. Nej, det kunne det godt have været. Mate, hvornår skal jeg komme? Hvornår var det, vi aftalte, mate? Du skal ikke komme. Ej, jeg viser nummer, så jeg tager den ikke, når han lige... Men ja, det var sådan set bare det, og dagen efter havde jeg bare et søndag helt uden... det var den, jeg fyldte om søndagen, og var i byen lørdag til søndag. Så søndag, der var jeg bare, jeg lå helt alene ind på min fødselsdag. Får det til at lyde så underligt, at du ligger alene? Nej, ja. Der var ikke nogen familiemedlemmer, der var ikke nogen venner, eller det var sådan... Okay. Ja. Så søndagen, hey, søndags, der holdt jeg så for familien. Så ja. Det var helt stille og roligt. Der er ingen grund til at gøre noget stort ud af det. Var det i Ævletoft? Nej, det var, jeg holdt det nede på Café Gemmestedet. Holdt jeg brunch. Og brunch, arrangement. Ja. Yes. Hvor dejligt. Ja, sådan lidt tyrkisk brunch. Tyrkisk brunch? Yes. Hvad får man der? Ja, men min onkel vælger at bestille en spansk omelet. Eller spansk toast hedder det. Hvorfor er tyrkisk? Man kan få en spansk toast på en tyrkisk restaurant midt i Aarhus. Er det ikke fantastisk? Og det hedder Gemmestedet. Lider godt, ikke? Lider godt. Jamen, det er da fantastisk. Men vi fik en dejlig... Det lyder selv lidt prollet. Ja. Det, ja. Så det var sådan set bare det. Der var ikke, jeg var ikke lige i Mexico i 3 uger. Nej. Jamen det kommer vi også til at snakke om i en fremtidig episode, hvor vi sådan lidt guilty. Ja, kan vi ikke lukke det vindue der? Ja. Ja, så det var sådan set bare det. Nej, jeg glæder mig til dine 40 år, så, ja. Hvor du, og så må vi tage ud et sted. Det må vi. Jeg kan godt være partyplaner på den, hvis det er. Det kunne godt være, du skulle det. Så ja. Får du bare carte blanche, og så er det bare fyr den af. Ja. Og ikke en invitation. Tak for det. Ja. Skal vi smutte, gutter? Det var, kører du Yarisen hjem? Vi skal slet ikke bil. Og det er om 6 år, der lever jeg Arisen ikke mere. Så. Oh, den står samme sted. Om 6 år, har du solgt fortid som 6 år? Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Vi har selvfølgelig... Du har fået nogle tilbud. Du har sagt nej. Sikkert. Fordi det piker. Jeg har fået tilbud på 10.000, ikke? Jeg har sagt nej. Nej, okay, lad os sige, der kommer en eller anden, at det stikker af, og de siger, prøv at høre, vi ligger 100 millioner. Jeg har stadigvæk, lad os sige, 60% på det tidspunkt. 31% millioner. Bare for at sige et eller andet, ikke? Så siger jeg sgu nok, ja. Altså, det er også et dejligt beløb. 100 millioner. Det er sådan rundt. Jeg havde altså heller ikke solgt for mindre, det må jeg sige. Nej. Altså, der kunne godt være den næste Facebook i det der. Nej, men forsigt er jo det. Jeg glæder mig til, når han kommer med 50 millioner, så tænker du der, jeg sagde 100. Ja. Det er sat mig også meget arbejde. Ja. Ja. Ja, jamen hvad? Jeg er jo normalt en principfast mand, men okay. Enlighten os. Nu synes jeg, det er lidt spændende. Hvad sker der de næste 6 år med Fokus? Jamen, der sker jo det, at jeg selvfølgelig bruger mere tid på det. Nu lægger vi op til, at der selvfølgelig skal have de næste investorer ind, så vi kan komme det skridt videre, som jeg har snakket om tidligere, som jeg gerne vil med Fortis. Og så derfra skal det jo bare med forskellige strategier ud til personlige trænere og til folk, der træner i fitnesscenteret. Så skal det forbedres hele tiden, så alt hvad vi får ind, det skal bare, det er ikke meningen, jeg skal ikke have en løn i hvert fald ikke en, det er ikke det, jeg skal leve af lige nu, men på et tidspunkt skal det være sådan, at jeg får løn fra Fortis, som så ligesom er det, jeg laver. Fuldtid. Fortis, fuldtid. Ja. Ja, lad os kalde det 60-40, så jeg måske laver 60% fortids, og så stadig laver 40% personlig træning. For jeg kan godt lide at lave personlig træning. Så det holder jo også en skills oppe, kan man sige. Det gør det. Man har en finger i gamet. Fuldstændig rigtigt, ja. Så det vil jeg gerne blive ved med, og den personlige kontakt, synes jeg, er fed.
Så det er, hvornår det så sker, det må man jo se, men det er ligesom det, der er, er målet med det. Mm. Dejligt. Ja, det er fedt. Ah. Så det laver mig. Det er førårsplanen. Ja, det er førårsplanen. 100 millioner, tjekker ind. Ja. Skønt, mand. Dan, du har været ude at rejse også. Både arbejdsmæssigt, og så blev det også lidt personligt. Høj skyld, jeg gav mig, sorry. Vi skal hælde den maks mere. Shit, mand. Vi var i USA. Las Vegas til Natural Olympia. Det er et fantastisk show. Daniel Arfeldt, dansker, som vandt overallen til DFN, vinder hele lorten. Som I ved, så bliver ikke kun overall champion til DFN, men også overall champion til VM i Italien, hvor han så bliver pro, hvor han stiller i pro-klassen dagen efter, hvor han også vinder den. Og stiller så til Natural Olympia og vinder den. Ja. Og får 50.000 danske kroner med hjem. Og altså, Daniel er den mest vindende naturlige bodybuilder i Danmarks historie. Altså, det er sådan, så sindssygt. Det er, men han er også bare skåret ud af mands fysik. Han er så god. Altså, idealet. Ja. Jeg varmede ham op backstage, før han skulle på. Og præcis. sådan foregår. Den virker jo slet ikke, mate. Nej, du kan ikke den er færdig der. Og han var måske en af de mindste i klassen. Altså, han kunne sgu ikke være med på muskelmassen i forhold til de andre. Det var bare ligegyldigt. Det var bare shape. Var det, fordi bedst condition. Nå, ja, var det fordi hans condition var så god, eller hvad? Ja, men også hans form. Når han står, i front pose, så ligner han bare Superman, og hans talje er så lille. De der lats. Han har en rigtig flot ryg. Vi skal have billede på. Ja. Jeg tror, jeg lige skal. Han er nok en af de, vi har også Isan Tani og andre, men ham og Isan, det er jo virkelig Ja, altså det der med, ja, og det er også det, for eksempel Isan, jeg kunne forstå, han var også lidt skuffet, for det finder jeg sådan nogle ting. Han skulle godt være, man kan godt tabe til Daniel Arfeldt med god samvittighed, fordi han er altså nu verdens bedste menneskefysik i naturlig forbund. Altså det er insane. Ja. Og han er dansk. Han er dansk for fanden, ikke? Altså, så det var helt fedt. Og Susan Friang, som vi har med, som kvalificerede sig i 2019 til DFNA. Og holdt kvalifikationen på grund af corona, covid, vandt også sin klasse, så hun blev pro. Og min atlet Christoffer blev også pro. Så du er jo pro-coach? Du er pro-coach nu. Ja, det ved jeg ikke, hvad man kalder mig, men jeg, han fik pro-card. Han fik en anden plads, ikke? Jo, anden plads. Han tabte til en, der hedder Adam Power, som han vandt over i England. Så det var sådan lidt apples and oranges. Kæmpe sejr for Chris. Han stillede op med en fibersprængning i baglåret, faktisk. Som han trak på scenen i England. Jeg skulle sige, har du nogensinde fortalt den historie til public? Det med baglåret der? Jamen, altså Chris han vandt jo overall hele lortet i England. Det der sker, det er så i postdown. Faktisk ikke i overallen, i hans egen klasse. Han skulle først vinde sin egen klasse, ikke? Der er sådan en postdown, hvor der er fri poseringer. Så går han i split på scenen, og det har han gjort 1000 gange, men han stod, så han kunne ikke komme til at gøre det med sit højre ben, så han gjorde det med sit venstre ben. Mm. Det har han ikke gjort før. Og så trækker han simpelthen en fibersprængning i baglåret, og man kan se det i finalen. Så kan han ikke posere sit baglår. Jeg råber, flex, venstre baglår! Bare helt blødt. Og så da jeg kom ud til ham, og han fik kraften, han vandt alligevel, ikke? Og så jeg tonsede ud, og tillykke, så sådan, man, mit baglår! Og 2 dage senere, der var det helt blåt, og jeg var kæmpe lort. Så det var så intenst de sidste 14 dage indtil Olympia, fordi han sendte mig seriøst billeder af det baglår hver eneste dag. Og vi havde fys på 3 gange om ugen, og massage, og isbad, altså vi gjorde alt. Og du ved, det var bare, han kunne ikke træne sine ben i 14 dage. Så han stillede op til Natural Olympia og havde kun trænet sine ben seriøst i 1 uge. Ja, ja. Så det er sådan, Chris var ikke på sit bedste på underkroppen, og alligevel får han en anden plads. Da han var på 100%, slog han Adam Power, ikke? I England. Så. Hvor meget er det på marginaler, når du får en anden plads i det niveau, der er? Det der, det var super tæt. Det var super tæt. Okay. Ja, især fordi det gik den anden vej i England. Det var den samme modstander, ikke? Så det vil sige, det var super fint. Men altså, jeg synes også, Adam han skulle vinde den dag, og det synes jeg, fordi at Chris står med fuldt konditioneret, shredded højre baglår, og det venstre kan man ikke rigtig se noget. Desværre. Chris var i sit livs form condition-wise, og vi peakede ham rigtig godt. Ja, flot. Så alt godt. Det var fantastisk.
Det gør han vel også bare sulten for næste år, fordi han ved, når det baglår der er det recovered, ja. Så er der... Men nu er han jo pro, ikke? Så hvad... Han er pro nu, så han kan ikke stille i amatørforbund, så nu skal han... vi stiller først op i 2025. Mm. Pro-kortet varer til, det starter, så at sige, for 2023. Så har han 2 år til at stille op, så hvis han bare stiller op i 2025, så er det fint. Og det, og det så... siger... Ja, undskyld, men det siger lige lidt om naturlig bodybuilding. Vi snakker altså 2022. Han skal først stille op i 2025 af planen. Ja. Hvor at enhanced, de jumper jo bare. De kan jo lave kæmpe transformationer fra sæson til sæson. Ja, ja. Hvor du skal altså lige have 2-3 sæsoner med. Ja, Chris kommer ikke til det. Chris kommer ikke til at lave kæmpe... Han kommer til at skulle kræve en lang off-season. Ja. Mm. Nu siger du, at han skal stille op. Det var indtil 25. Nu har han så stillet op i 25. Mm. Var det så kun 2 år mere? Eller? Ja. Okay, så det var kun 2 år gange? Ja, så de holder, det er for ligesom at... For ellers så vinder folk pro-card, og så... kan de stille i pro-klassen igen 10 år efter. Det må man helst ikke. Man skal holde et vist niveau, og måden, de kan være sikre på det, det er ved at se dem hver andet år. Mm. Det er bare lidt sjovt, at man siger hver andet år, når man ved, at natty bodybuilding er noget, der kræver så meget tid. Hvorfor sige det? Det er business. Men det er jo måske også for bare at holde liv i branchen, fordi hvis alle så tog en lang off-season, så er der ikke nogen... Det synes, er der ikke nogen deltagere. Det er det året efter? Det er også en business, for du skal betale medlemskab hvert år. Er det året efter? Så når han vinder i 25, er det så 2 år fra 26, så det er 28. Ja, til teorien. Altså, det kommer an på, hvornår stævnet ligger. Okay. Nå, okay. Der er en skæringsdato for stævnet. Yeah. Det er ikke sæson til. Ja, fordi så er det jo minimum 2 år, kan man sige. Mm, præcis. Ja. Og men max, bare, max det, lidt under 3 år. Ja, ja, så det, er sådan, det kommer lidt an på sæsonen der, men de er... Men det vil sige, at de vil godt holde folk i gang, ikke også? Ellers så kan du ikke bibeholde din pro-status. Mm. Det var bare, hvis man kunne time det lidt med en længere off-season. Altså hvis han tager det tidligt i 25, og så gælder næste, når han stiller op i pro, så gælder det hele indtil 28, så kan du potentielt have den længere off-season. Ja, ja, true. Og, altså, det var bare en måde... Jeg tror, næste gang Chris stiller op, så kommer han til at tage igen en hel sæson med en del konkurrencer og sådan noget. Mm. Altså, så sådan, der behøver ikke være så lang tid imellem. Og så er det sådan, hvis du nu mister dit pro-card, så kan du vinde det igen. Mm. Altså du kan jo vinde det pro-card igen, ikke? Så hvis du vinder et mindre show, som man bruger qualifier, så kan du få lov til at få det også. Altså, så man satser på at vinde det, så man kan have længere off-season, satser på at vinde et amatørshow for at få pro-kartet, og så stille op i pro-rækkerne samme år. Ja, så sådan kan man gøre. Men det kræver også nogle balls, ikke? Fordi jeg ved, hvor gode de andre er blevet i mellemtiden også, ikke? Mm. Så, det var sjovt, det var specielt National Olympia, der en hedder Kiyoshi Modi, som jeg har fulgt i mange år, som var der for første gang i 8 år. Han har haft cancer, og er kommet tilbage nu. Havde kun trænet i 7 måneder mod det her stævne. Og fik alligevel en 5. plads, har jeg lyst til at sige. Han har vundet National Olympia 6 gange. Open bodybuilding class, han var virkelig stor. Han er sådan lidt, han minder lidt med Kevin Lerone inden for National Bodybuilding. Han har store arme og sådan. Han var flot backstage. Det var specielt at se ham. Han lavede en Dorian. Han har ikke været i scenen i 8 år. Han tog ikke tøjet af overhovedet, før lige før han gik på scenen. Det var meget sjovt. Alle var bare sådan, okay, hvordan ser han ud? Og sådan, for han har ikke været der i 8 år. Nej. Han var god. Han var ikke lige så konditioneret, som han kunne ønske. Men altså, det vidste han åbenbart godt selv. Men det var ret fedt at se. Til gengæld så er det sådan en umiddelbar oplevelse med det hele, var bare det amerikanske. Jeg synes, i Europa synes jeg faktisk, vi er bedre til at køre showsene. Og jeg skal ikke nævne mig selv, for jeg har lavet ét show. Altså, jeg er ikke nogen professionel på nogen måde. Men jeg synes bare... Du har været, været til mange shows i Europa. Showet, ja. Og showet fra scenen ud med publikum og alting. Det var et godt show. Der var nogle gode atleter. Det var fint. Men måden, det var kørt rundt om, var sådan, bare for kaotisk, synes jeg. Backstage. Og og jeg snakkede med Lee Kemper om det som hoveddommer. Han var også dommer her til National Olympia. Og han sagde også, at it's Americans. What did you expect? Det sagde han til mig. Og det er bare sådan, amerikanere, det, er sådan, det skal se flashy ud af til og sådan nogle ting. Men når man kommer ned i the nitty-gritty backstage, det sejlede. Chris, han stod pumpet op halvanden time, før han gik på. Ja, det er bare... Han fik at vide, nu skal de kaldes op. Og så måtte vi ikke sætte os ned igen, fordi vi skulle på lige om lidt. Ja. Og vi skulle bare på lige om lidt i halvanden time. Så han står bare og brænder glykogen af. Står bare pumper, og så skulle man på. Altså det er halvanden times workout, hvor man bare sådan lidt venter. Og det var bare sådan en klassisk ting. Altså det var sådan for mange mennesker backstage. Og det var... ja. Men det er åbenbart bare sådan, det er. Fordi hvis det er 25. år, så skulle man tro, de har styr på det. Mm. Men altså... Det er bare ikke. Ja, så vi har et højt niveau i Danmark, der er styr på det i Danmark, og der er højt der er styr på det i Tyskland, og der er styr på det i England, og så man kan håbe på, at... Det kommer. Ja. Men altså, det var en fed titel, ikke også?
Og kæft, vi gerne med være derovre, mand. Det er godt for naturlig bodybuilding, ja, det her. Danmark sige, det her, kom virkelig på landkortet den her gang. Det men det er også godt for de unge danske folk at se natty bodybuilderne være til Olympia og til VM og faktisk vinde og sådan noget. Fordi der har været lidt en død periode efter Henning, efter han gik meget ud af det, synes jeg. Der var en lang periode, hvor det ikke var lige så populært at være natty og sådan noget. Sådan føler man lidt, ikke? Mm. Det er sådan lidt the rise of natty BB, der kommer tilbage nu. Man kan bare håbe, de der 15-årige gutter, der starter med at træne, at de er sådan, okay, vi kan også. Vi behøver ikke at tage lort, vel? Præcis. Ja, det er fedt. Der skal være nogle frontfigurer, der skal være nogle forbilleder og noget inspiration. For ellers tyr man så hurtigt til det der lort. Ja, de frontbilleder, de skal sgu også på SoMe, så folk kan se dem. Det skal de. Ja. Så må du lige invitere dem ind på en TikTok, Stitch eller Snitch, eller hvad fanden hedder. Nej, men det er sådan er det jo. Altså, det er jo det, der er populært. Det er det, der er højst eksponering for. Så skal vi nok være nok så gode i naturlig bodybuilding, ikke? Chris burde egentlig bare lave en masse træningsvideoer i bare kasse. Jamen, det gør han. Han er god. Han er god til TikTok. Det gør han. Nå, gør han. Ja. Han har 10.000 følgere på TikTok, tror jeg. Mm? Og så har han 6.000 på Instagram. Ja, der skal noget på. Så han går... Han bringer awareness til det. Nå, det er godt. På en fed måde, synes jeg. Og sådan en som ham, Daniel, der vil jo også være... Fuck, man. Men det, man bare skal huske, det er, at Daniel er bankmand, og han er lige købt hus, og de skal have et barn. Og sindssygt år. Ja. Det er fandme flot. Det er fedt. Det har været en dejlig sæson for naturlig bodybuilding. Det er bare altså sådan... Det er godt, vi kan fortælle det videre, når han ikke kan selv. Yeah. Og vi kan smide billeder op af ham, så folk kan se, at det der det er en fucking dansker, der ser så sindssygt ud. Yeah. Og jeg tror, vi har sådan lidt et mindset nogle gange også danskere om, at sådan, okay, hvis en dansker kan gøre det, så er det så tæt på, at så kan jeg fucking også gøre det. Det kan også blive fucking brug. Ja, altså. Rigtigt. Og det kan man jo, fordi fitness bliver mere og mere udbredt. Flere og flere freaks begynder at synes, styrketræning er sjovt. Så der kommer... Jeg har ikke set så mange unge mennesker, der løfte 300 kilo, som jeg går til sidste halve år. Wow. Altså sådan... så det er bestemt mulighed at blive rigtig, rigtig god. Naturlig. Ja. Der er nogle syge boys og girls derude med gode gener. Meget mere end man lige... Ja, altså, vi kommer til at se nogle freaks. Til overfladen. Ja, det er fedt. Jeg håber, vi i løbet af de næste par år i din konkurrence, Daniel, kommer til at se nogle af de der. Fordi vi ser dem på Instagram. Vi ser nogle af... Askers styrkehold der, nogle af de der gutter, han træner, som er 18-19 år gamle. Og de træner endda sådan mere powerlifting, altså powerbuilding, powerlifting end bodybuilding. Mm. Og de ligner bare bodybuildere. De ser voldsomt ud. Ja. Hvis sådan nogen der begynder at få interesse i bodybuilding, og de begynder at melde sig til din konkurrence, føj, det kunne også være fedt. Ja, der er virkelig noget potentiale. Hold kæft, det kunne se fedt ud. Ja, det er rigtigt. Så, Og ikke engang laver sådan en, hvad hedder han? Ross Roll. Stille op i begge og dygtige i begge. Ja, ja. Sindssygt, ja. Det kunne være dejligt at se. Ja. Ja. Kan det passe, jeg har set en, der hedder Regin, som er, han er sådan noget lidt kort, hvor han bare, altså der var nærmest bare, der kunne ikke være flere på. 340 gange sidder. Så går han hen, så gør han bare sådan. Hvis han gør sådan her. Ja, det er den, ja. Han er klasse. Fuck, det er så fedt. Men det er også det. Hvor gammel er han? 21. 22 eller sådan noget. Det der er fedt, det er, at det er setup'et også, det er ikonisk. Når jeg kan se Regen, jeg følger ham også, og når jeg ser på hans story, når jeg ser hans klienter, de døder ofte alle sammen på samme måde. Ja. Han har klienter, som er unge gutter, ikke? Ja. De har taget alle sammen. Ting, han har. Ja, ja. Det er fedt. Og de er også stærke. Og de løfter sammen. Altså, det er bare sådan, man kan bare se, hvordan de idealiserer ham så meget, at de gør alt, han gør, ikke? Ja. Og det er super fedt. Det er jo klasse. Ja. Det er virkelig, virkelig nice. Mm. Det er ligesom Fiat Punto, han har siddende der på. Hvor han op der. Apropå, Franco Colombo, der løfter han en, måske Fiat 500. De skal parkere den, ikke? De kan ikke, han kan ikke parallelt parkere den, om der mand. Så død løfter så han lige. Franco kommer bare forbi, så død løfter de den bare ind på plads. Det er den helt stram 70'er buks, ikke? Godt med svej, ikke noget stræk i, den er helt god. Du kan finde klippet ind på YouTube. Højtalje. Så lige skjorten af. Han tager lige skjorten af. Og så er han en white beater på, ikke? Jo. Legendarisk. Så de der arme, der har lige fået fat i kofangeren. Bare supineret, ikke? Jeg er lige glad med bicepsen. De springer ikke, de der biceps. Det er lige meget. Anyhow. Ja. Hvem er der? Morten, mand? Eller hvad hedder du? Jeg tænkte lige... Så tog vi en sovebund. Apropos Colombo. Apropos Colombo. Nå ja. Hans bedste kammerat. Ja, hans bedste kammerat. Har du trænet ved siden af? Ja, vi var i Gold's Gym.
Vi tog selvfølgelig til Levens Beach og trænede. Vi har lige en uges ferie bagefter, min kære kæreste, Augusta og jeg. Og så, da vi havde drop ind i Venice Beach, så ikke nok med at støde ind i Charles Glass, som jeg trænede med i 16. Så kom vi ind, og så kører vi drop ind. Koster, by the way, $50 ja. Per drop ind per mand. Fucking dyrt, 350 kroner for en drop ind. Og så, så siger han, you might see Arnold today. Oh, he's here. Og så sidder Arnold bare, den gamle mand, hans flotte biceps og hans solbriller, orange genskær. Hans bodyguard står ved siden af, så han bare, så han bare laver machine rows. Ej, det er jo lidt nice. Så Augusta, hun kan bare mærke på mig, at jeg bliver helt anderledes. Jeg bare sådan, siger bare ikke noget. Jeg skal bare finde ud af, hvordan går jeg kommer derud, for det er jo sådan en udendørsareal, og man kan ikke gå direkte derud. Så jeg bare sådan, jeg skal bare finde ud af, hvordan kommer jeg derud, så man skal hele vejen igennem centret. De har lavet om, siden jeg var der sidst. Og finder så ud af, hvordan jeg kommer derud, ikke? De har lavet sådan en kæmpe udendørsområde. Ja, super fedt. Og så, så går vi ud, og så er jeg bare sådan, fuck, det er for vildt det der, ikke? Ja. Jeg sætter mig i, altså der er en chest press 2 meter frem, ikke? Ja. Sætter mig bare den og tager lidt opvarmning, sætter der, ikke? Og så vi sidder bare og nyder, at jeg er inden for 2 meter af den her legende. Da jeg går forbi ham, der kigger han på mig. Ja. Og sådan, du ved, ikke fordi han sådan anerkender eller noget, men han kigger bare lidt på mig, og du ved, sådan, ja. Det var bare så sindssygt at sådan være... Jeg har I øjenkontakt? Hilser I? Gør I noget? Jeg var øjenkontakt. Du ved, jeg går forbi med Augusta, jeg kigger bare på ham, og så går han ud af maskinen, og så begynder han at spørge det godt at træne. Ikke? Han har bare sådan en ære omkring sig. Han har sådan en, det er sådan en aura, hvor at, den her mand er bare en legende. Altså, det er bare, han er virkelig en living legend. Ja. Og han får, og så sover jeg sådan, åh, fuck man, det var bare, okay, men vi skal også gøre vores ting. Jeg ikke forstyrre ham, for han træner jo. Han træner jo der tit, og sådan, hans bodyguard har det fedeste job i verden. Basically. Ja. Han er bare sådan, jeg er på arbejde i dag. Nå, skal vi ned og træne? Ja, så får du bare personlig træning hver dag, Anders Schwarzenegger. Ja. Det skiftes bare, ikke? Så jeg skal køre et sæt. Og så er det faktisk sjovt, fordi så jeg går ned og finder sådan en incline, hammer strength press og fede maskiner der. Og så siger jeg også, jeg tror han går nu. Og så rejser han op, så er jeg sådan, det tror jeg måske godt, at jeg har taget et billede med ham. Ja. Men så kan jeg bare se, hvordan at der er nogle andre gutter, der sådan går hen imod ham. Ja. Og hvor han så gør sådan her, han vinker, og så gør han sådan her. Ja, han vil ikke. Så jeg kan se, at han er på vej væk, ja, fordi jeg tror, at han altid skal alle tage billeder med ham. Ja, ja. Og så fik jeg bare sådan en, nej, fuck it, ved du hvad, han er her, det er hans frirum. Fucking hans årsag til, at jeg har en bodybuilding konkurrence. Det er hans skyld. Han forstår ikke, hvor mange mennesker han har gjort en forskel i hans liv. Mm. Bare det med at have stået inden for 2 meter med ham og være sådan, alright, du ved. Jeg har set ham sidde og lave en fucking machine row, ikke? Altså, det er vel, that's all. Du brætter ham ikke lige? Nej, jeg gik lige en det er sgu ikke low og lat, det der, sgu lige. Det var ikke. Og det var ikke sådan her. That's not an alley, I can pull down. Ja, ja, altså, det var fuld kropsmoment. Hvor gammel er han ved at være? 75, tror jeg. 75, ja. Stadig god arm. Stadig fine biceps. Ja. Stadig god arm. Hvad? Første gang, du var derovre, så du ham ikke der? Jeg så ham, men det var ikke på den måde. Det var bare sådan, han var bare i gymmet, og så var der nogle andre mennesker, der stod rundt om ham, og så var han væk, da jeg kiggede igen. Her der var det sådan, okay, omkring en halv time var jeg bare rundt om ham. Ikke? Altså, det sådan, er det ikke en surrealistisk følelse, det der med? Det er jo sådan lidt, forestiller jeg mig. Man får måske sådan en eller anden FOMO af sådan, okay, det her det kommer måske kun til at ske. Det, ja, ja. Mm. Ja. Det kommer måske ikke til at ske igen. Det der. Præcis. Hvordan får jeg den bedste oplevelse ud af det? Er det ved at bare at nyde og være sammen med ham, eller skal jeg jagte det billede bagefter for evigt i øjeblikket? Hvad fanden gør jeg? Altså, var det ikke sådan helt... Jo, men jeg har svært ved at lige koncentrere mig i starten af træningen, men det eneste, jeg tænkte på, det var bare sådan, okay, men jeg vil faktisk ikke være dem der, hvor han gør sådan her. Nej. Mm. Det har jeg faktisk ikke lyst til. Mm. Så hvis jeg havde været dem, så havde jeg været sådan, nå, der blev lige vinket af. Ja. Nej, fuck det, mand. Det er det ikke. Det er hvis jeg kunne mærke, at der var en reasonable en vej ind til at få et billede fint, jeg skulle ikke sådan jagte ham. Det er fucking underligt. Og en bodyguard er 2 meter høj. Han har bare lagt mig i armlås. Mm. Det havde været fedt, hvis du lige... Det tvivler jeg så på. Bodyguarden var bagfra. Så er du bare sådan, hvad laver du? Ja. Men det er rigtigt. Nogle gange, jagten på billedet kan faktisk ødelægge nydelsen af... Øjeblikket. Øjeblikket, ja. Ja, for jeg tænkte bare sådan, shit, han står her ved siden af mig, og du ved, står bare og nyder, og der var frisk luft, det var klokken 8 om morgenen, ikke? Og frisk luft, det udenfor, ikke? Mm. Og sådan, og han trænede der i sine solbriller, og jeg var bare sådan,
fuck, det er fedt det her. Du, jeg nyder bare lige det samme, som Arnold nyder lige nu, ikke? Du ved, samme luft, samme... Jeg har jo en lignende historie fra Smukfest, hvor jeg i en, okay. i en ordentlig brændert her, ikke? Det er ikke de andre, jeg møder, men jeg... Står snart med Justin Bieber, ja. Og det er super... Ja. Men jeg vender mig om, og lige pludselig så kommer Paprika Steen gående mod mig. Ja, det er det samme. Det er det samme. Living, ja, det er living legend. Jeg spørger, hey, jeg er fucking stiv. Må jeg få taget billedet? Og så siger, nej, jeg har ikke tid. Så går man bare videre lige forbi mig. Jeg vender mig om, og så står min kammerat Jesper Schumann og en eller anden veninde der. Og så flækker de bare ren. Nej, okay. Fedt tak. Det er også, hvis man havde været flyttet på væggen med et kamera der, så havde... Ah, men det den var... måde, du havde set dig selv på, ja. Da du spurgte, versus det, hun har set, det er sådan, du har stået sådan her med mud op af brystet. Bro, jeg forstår hende godt. Paprika, hvis du ser med her, jeg forstår dig. Så. Ja. Ja. Men du, jeg tror, det går det rigtige i dag. Ja. Jeg taler erfaring. Det er sjovt. Ja, jeg ved ikke, om det er sjovt. Men første gang, du var derovre, husker jeg, det var i 2016. Ja. Der er Snapchat. Steve Cook. Ret stort. Og jeg følger Steve Cook. Altså, fra ende til anden. Og lige pludselig, så står den Riesgaard på Steve Cooks Snapchat. Ja. I just met this Danish guy. He's bigger than me, eller sådan et eller andet. Ja, ja. Han står og filmer ham og jeg i selfie. Fuck, hvor er det nice. Åh, okay. Og der så jeg bare tænkt, fuck, yeah. Det kan jeg godt. Ej, det var også fucking nice. Det var virkelig en fed. Men jeg synes, der var Gold's Gym dengang, var der rigtig mange legender derinde. Ja. Det var, der er ikke så mange af de, der kendte andre. Mm. Det er også fordi, de alle sammen har åbnet deres egen fucking gyms efterhånden. Ja, der var engang, der var der Gold's Gym. Steve Cook har sit eget gym. Ja. Det var så lige ham, jeg kom på. Men du ved, der er mange af dem, der har lavet... Nu er det fitness er blevet så stort, og der er en stor business i det, så de har deres eget tøj, deres eget gym, deres egen podcast, så de kommer slet ikke ud og er de der offentlige steder længere. Det var fandme, det var stadig. Det var noget helt andet, mand. Det var fedt. Ej, ja, ja. Det var nogle de fede der, når han var inde og træne, altså, og det var en fucking ligegyldig træning, mand. Med Charles Glass, ja, ja. Steve Cook Leg Day, eller han var lavet sit arm collab med Rob Bridges. Og Rob Bridges. Fuck, jeg kan bare... skuldertræning med Callum. Ja. Jeg kan huske, hvordan jeg lige startede på universitetet. Jeg sidder i en kæmpe lejlighed. Jeg har et skrivebord, og jeg sidder bare og kigger på den der video. Og jeg skulle træne ben senere i dag, men den video var kommet ud om morgenen, så jeg skulle træne skulder og arme, eller hvad fanden det var. Jeg så den flere gange. Det er så det fedt. Var... Men faktisk en mere, skal kalde det, en bedre oplevelse næsten end det med Arnold, det var faktisk med Charles Glass. Fordi jeg går til at træne ham. Jeg får også sagt til hende, at det går så fedt lige hilse på Charles, men han har klienter stadigvæk. Og Charles er så op mod 80 nu, ikke? Og han har stadigvæk klienter. Han down to the nitty gritty. Det er fedt at se, han retter bare rundt derude. Og så holder han jo pause, ligesom vi gør, når vi laver PT. Han holder pause på Firehouse Restaurant. Klokken, den er, hvad er den, 11? Og vi kommer ind, jeg siger, du skal prøve det her sted, Firehouse. Der er en bodybuilder-menu. Mm. Det oplevelsen er at gå i Goals, og så gå hen til Firehouse Restaurant, og så spise der. Og så sidder Charles Glass derinde. Og så er jeg bare sådan, ja, yeah, det er for sygt det her. Så sætter vi os ned og bestiller. Og så siger jeg til Augusta, jeg bliver nødt til at snakke med ham. Og så er jeg sådan, jeg ved ikke, om jeg skal gøre det, for han er færdig. Han får mad, og jeg ved ikke helt, om jeg skal forstyrre. For igen, det der med Arnold, jeg har ikke lyst til at være that guy. Mm. Men så er jeg sådan, okay, fuck it. Det bliver jeg nødt til det her. Så mens han sidder sådan og begynder at nippe lidt til maden, så går jeg hen til ham, og så sætter mig faktisk på hug foran hans bord. Altså, jeg starter lige med at sige, hey, mit navn er Dan, og giver ham hånden. Og så sætter jeg mig sådan ned, så jeg ikke sådan står og kigger, for han er ikke så høj, vel? Så bare står sådan foran ham. Så sætter mig bare ned og siger, jeg skal lige vise dig noget sjov. Og så viste jeg ham det billede af ham og jeg, 2016. Og så siger jeg, du trænede mig tilbage i 2016, jeg ved ikke, om du kan huske det, men jeg synes bare, det var meget sjovt mindeligt at vise dig. Ja, så sådan, ah, okay, og så var han bare super snaksalig. Mm. Og så spurgte han ind, nå, hvad gør du? Og så, jeg laver faktisk det samme som dig, jeg er også personlig træner, og nå, for fanden. Og så spurgte jeg ham sådan, nå, men fedt at se, at du stadig er i gang, hvor mange år har du gjort det her? Så, det er snart 40 år, han har lavet personlig træning på gulvet, ikke? 40 år! Ja, så der er altså nogen i Danmark her, der claimer, at de har lavet PT længe, ikke? Der er altså en, der virkelig lavet det i mange år, ikke? Og han har bare trænet alle legenderne også, ikke? Ja, virkelig. Og du ved, han sidder bare, og vi har bare en super sådan wholesome samtale, og sådan, nå, snakker lidt, og nå, han, du ved, han spørger sig, nå, hvad skal I, er I færdige med at træne? Og ja, ja, og kommer igen i morgen, og så, det var bare sådan en super chill samtale, hvor vi snakkede seriøst i 10 minutter, ham og jeg bare. Og så gik han over og introducerede sig for Augusta. Okay, det var høfligt. Hello there, my name is Charles. What's your name? Og så gav han en hånd, og sådan, det var
Og han er bare sådan en legende, ikke også? Ja, altså. I'm training you tomorrow. Yeah. See you at 10. Yeah. You pay what? $2,000. Yeah. Jeg troede, jeg havde fået et billede med Charles Glass. Så var det Robbie Ruff. Så var det Robbie Ruff. Er det rigtigt? Så var det Paprika Steen. De ligner også hinanden. Fuldstændig. De ligner hinanden. Nej, der er lidt, men jeg ser alligevel ikke, vel? Altså, Robbie, han er alligevel lidt mere... Var det Nile Rodgers? Eller hvad siger du? Nej, Robinson. Det er en, han var bodybuilder dengang i Arnold-tiden også, og stadigvæk kørende nu her. Ja. Han ser for vild ud stadigvæk. Gammel, ikke? Jo. Helt senet. Ja, helt senet, ja. Tror du, det var Charles? Ja, ja, det var meget, det gik lidt stærkt. Foldende hud. Jamen, han er også 75 eller 80, ikke? Det... Fuck, de er nice. Ja. Der er et citat fra den der film, der hedder Walter Mitty, hvor Sean Penn, han sidder, og han er krigsfotograf. Og han sidder oppe på et bjerg, hvor han er blevet hyret til at fotografere nogle sjældne løver, som bjergløver eller sådan noget, bjergtiger. Og der sidder han sammen med ham, den skuespiller, som jeg blanker på, hvad han hedder. Ja, Ben Stiller. Ben Stiller. Og så sidder han med kameraet, ikke? Og så overvejer han at tage billeder af den der, men så tager han hovedet væk fra kameraet, og så siger Ben Stiller sig, hvorfor tager du billedet? This one is for me. Og det var det, du oplevede, Daniel. Ja, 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 præcis. Ja, det er rigtigt. Ja, cool. Ja, fedt. Nice. Ja, det var fandme fedt. Er det den eneste personlige træning, du egentlig nogensinde har fået af Charles? Ja, altså af Charles? Nej, helt generelt. Helt generelt set. Er du blevet personligt trænet af andre end Charles Glass? Charles Glass, og så er jeg ham Morten René Pedersen. Oh, ja. Back in the day. Ja. Var han også VM-dude egentlig, Morten? Nej, Morten har stillet til DM, Newcomers, han har stillet i de naturlige konkurrencer alle sammen. Han har vundet Mester Fitness. Det hed Mester Fitness dengang, hvor der var en forhindringsbane. Din far var med til at lave det. Ja, jeg var også med til at lave det. Jeg var 10-12 år gammel. Og lige se noget background. Jamen, jeg har været med siden jeg var... Min første stævn, der var i 0. Det var en forhindringsbane. Var det dig, der fandt på det der med dækkene, hvor de skulle? Det var det ikke. Okay. Der var forhindringsbane, og så var der Harley Davidson i loftet, havde de hejst op, at de havde gjort så meget ud af det, og Lars Hyttel var med. Men det var jo også, det var jo et tv-program også, altså, det var jo et show. Det var jo i tv'et, ja, det og klatre væk. Det er jo det, der er målet nu, for fanden, vi skal det tilbage til. Vi gør noget sindssygt også. Det fedeste. Altså, Peter Lermann var med i de konkurrencer. Det er rigtigt. Han kunne gå i smidt, og han havde det med hår på hovedet. Ja, det ser helt sikkert ud. Prøv at høre. Claus Ries, Peter Lærmand, ja. Henning Christensen, Morten Ries. Det her, det er jo fuldstændig... Det var back in the days. Altså, folk kan slet ikke følge med derude. Nej. Altså, de er sådan... De er ikke engang født. Nej. Jeg har et billede af, at Henning Christensen, han står med en slange om halsen. Er det helt galt, eller hvad? Det er til gladiator. Det er til gladiator, det er rigtigt. Nej, han er gladiator. Ja. Fuck, han ser også vildt ud der. Men det er så sindssygt, det der, hvordan det sådan... Altså, det er jo en ting, det er jo en ære, hvor det sådan... Hvis vi er gode, så kan vi lave noget nu, der minder om. Henning, lad os navne om. Henning Christensen. Ja, han skulle ikke være med i Gladiator. Jo. Dude, jo. Jo. Altså filmen. Nej. Der var et show, der hed Gladiator. Det der måde, ja. Hvor almindelige mennesker skulle kæmpe mod... Jamen det er fordi, der er en dansker med i Gladiator, jo. Ja, det er... Det, jeg troede, har Russell Crowe smadret Henning Christensen? Yeah. Nej, men ikke... Hallo? Der er en stor... Der er rundt med en slange om halsen og en body. Hallo? Ja, jeg har fandme været med i Gladiator. Morten sidder der. Jeg så den altså lige i går. Der er altså ikke nogen slange med Henning Christensen. Nej, der var et gammelt tv-program, til dem, der kan huske det. Det er også det... Henning Christensen er faktisk for Jack til at være med i Gladiator. Ja. Det var rigtig film. Nej, det var det. Michael Høhn, han var også med i Gladiator i den amerikanske udgave. Det er et tv-program, hvor almindelige mennesker skal prøve at vinde på sådan en forhindringsbane. Både de her freaks. Og, yes. Så der er Gladiator nu om dagen. Efter dem. Ja, så står de og tæsker. Det var dig, man skal godt mod nu om dagen. Ja. 100p. Men apropos Henning, han er vel også den sidste natti-verdensmester, vi har haft i Danmark, ikke? Der er ikke nogen, der har... Vinder han i New York, der er? Jo, det mener jeg. Jeg ved ikke, om han vandt verdensmesterskabet som pro. Gjorde han det? Ja, det er så jeg tror, han har vundet, og så har han fået en tredje plads. Det kan godt være, han har det. Jeg kan huske, det sidste, han stillede op, det var vist på Cuba eller sådan Barbados. Noget. Barbados, jeg blev nummer 4 eller 5 eller sådan noget. Ja, han har stillet op mange gange. Jeg mener, han har vundet. Ja. Men vi har... Ja, Henning Christensen var i hvert fald super vindende. Og så havde vi Thomas Nordahl, han fik en tredje plads. Mm-hmm. Og så har vi faktisk nu Daniel. Men det er ikke i bodybuilding, Daniel. Nej, det er mens fysik. Det er mens fysik, og jeg vil gå så langt at sige, at det synes jeg er en lige så stor achievement, fordi det er kæmpe stort, der han har vundet. Mm. Men man skal ikke underminere kraven af muskulitet, det kræver at vinde bodybuilding-klassen. Det er heavyweighten er sindssygt. Så tænkte jeg i reference, så Daniel Arfeldt, han vil faktisk rigtig gerne, det sagde han til mig, han vil rigtig gerne i Classic. Okay. Han vil gerne bevæge sig ud af mandsfysik,
Men det han også ved, det er, at han skal have bygget nogle stylter. Mm. Og der han, kan det, han jo det, høre en fremtidig episode, der kommer her på The Køres Leg Day Special. At han skal stille op i. Ja. Nej, fordi det vil kræve sådan en som Daniel der, det er jo... Det er også derfor, man kan sige, at bodybuilding er lidt sværere. Det er fordi, det også kræver det der, de der store ben, ikke? Og fuck, det der med at være så æstetisk samtidig. Det er i hvert fald... Hvis han får store ben, Daniel, så er det sindssygt. Ja. Hvis man ikke har det i forvejen, der er også nogen, der har store ben. Ja. Kevin. Ja, Felfors. Hvad hedder det? Christoffer. Ja. Så videre, ikke? Men jamen, det er en sjov historie, den der, med de gamle røvhuller i fitnessindustrien. Ja, det er egentlig sjovt, ja. Men jo, så Morten René Pedersen og Charles Glass. Ja. Vi slet ikke sat ansigt på ham der, Morten. Han var en af Hennings kammerater også. Ja. Jamen, navnet siger mig noget. Meget flot symmetrisk. Han havde sådan virkelig, hans kasse var bare virkelig flot. Ja, han så rigtig godt. Ja. Hans mave og hans og benene kunne godt have været lidt større, i min holdning. Det er sådan hans ting, men han var altid super skarp. Men hvor fik du træning af ham? Jamen... I Assens? Nej, jeg var i Randers der. Jeg var på noget, der hedder et Elite Fitness Team, som han havde skabt, hvor jeg var der sammen med en, der hedder Howard, jeg stillede op imod. Han var også flot. Howard var rigtig flot. Rigtig flot. Simon, min første atlet på scenen, var også en del af det fitness team. Vi var nogle stykker der, hvor at vi lærte omkring, hvad er det at stille op i bodybuilding konkurrencer. Mm. Fun fact, på det fitness team, der er en dag, jeg misser. Det er, hvor Mark Jespersen kommer og holder foredrag. Nej. Om kost eller? Omkring prep af bikiniatleter. Ja, fordi han var dybt inde i preppen dengang også. Ej, men Mark Jespersen kommer og holder... Legenden. Ja, og jeg, talking about sige, living legend. Ja, jeg kunne have mødt ham før, men Mark Jespersen var faktisk til min konkurrence, da jeg stillede op i 14. Der var han til konkurrencen og så mig på scenen. Så det er meget sjovt at se sådan... Det er bare... Ja, vi Karma. Kunne allerede være... I forstår den i en senere episode. Nej, det er NFF. Okay. Det er NFF, Henning Christensens show. Ah, ja. Henning Christensens show. Det var jo sgu død lidt for alt muligt. Men der var det hele... Det var Natural Power Fitness-klassen. Der var både Newcomers og... Var det Danish Open også? Der var halv, og alting. Og DM og Loaded Cup. Det var stort dengang. Ja, ja. Der var mange shows dengang. Jeg tror, i 14, det var der, hvor der var flest musik og beginner. Din far var også med dengang til... Loaded også. Til, i 14. Og også til ude i... Var det cirkus? Det vil sige, din far sendte mig på scenen. Ja. Gud. Jeg synes, det er sindssygt, de grene, det tror jeg ikke, han trækker rundt lige nu. Det tror jeg faktisk ikke, han anede, at han har gjort. Nej. Jeg tror, han ved det nu. Du tager 60 kilo på eller sådan noget. Det tror jeg ikke. Den kan du bonde med ham over i. Vi ringer til ham i aften. Du vil lige ringe til ham i aften, Daniel, og lige høre, hvad... I ringer sammen hver aften, gør I ikke? Ja, jeg satte på. Hold kæft, det er vildt egentlig. Ja, det er meget sjovt. It's deep. Vi må have vi må dedikere sådan nogle episoder, der bare hedder Fitness History. Eller et eller andet, hvor vi bare skal sidde og... Nej, vi skal invitere dem ind. Ja. Det kunne sgu da pisse. Så skal vi faktisk snakke. Sjovt, så skal vi snakke historien. Jeg fortæller en anekdote om de gode gamle dage. Ja, hold kæft. Hvorfor har vi slet ikke tænkt på det? Ja. Henning for helvede. Henning? Jeg skriver til ham. Jeg vil gå rigtig godt tænke mig at få ham som gæstposer. Ja. Han er i form. Det går sjovt til det. Han er jo gået tilbage i fitness. Han laver jo fitness for motocrosskører nu. Mm. Så han havde lige en periode, hvor han holdt pause. Hvor er han henne i landet? Han er i Vejle. Og så kom han tilbage i fitness under corona, fordi han lavede hele hans gårdhave om til et gym. Han kalder det Jungle Gym. Jungle Gymmet, ja. Og så nu er han tilbage. Jeg ved ikke, om det er noget, han laver på fuld tid. Han var et eller andet ingeniør og bygningskonstruktør et eller andet halløj. Så han tog en pause efter den der konkurrence, ikke? Fordi han er bygningskonstruktør ligesom Mark. Ja, var det ikke sådan? Mark Jespersen, ja. Nå, anyhow. Men han er tilbage, og han giver den gas med træningen, og jeg tror også, han træner folk og sådan noget igen. Fedt. Han er jo hele grunden til, at jeg er nattig. Altså, at holde mig og komme ind i den verden der. Det var de gamle YouTube-videoer med Henning, hvor han står og rører dåsetugen op hjemme i køkkenet og sådan noget. Jeg fik jo samme følelse. Jeg var nede og træne i Scandinavian Center i, ja, det var det 2010 eller 11. Sådan. Der trænede Henning dernede. Det var lige blevet til Fitness World. Mm. Hvad var det før? Equinox, mener jeg. Okay. Ja. Så jeg kunne begynde at bruge det center. Ja. Og kommer så dernede, fordi Henning er bare gået fra, at det er Equinox til, at det så er blevet Fitness World, så han træner bare videre der. Og så lige pludselig, jeg sidder og træner leg extension, eller i hvert fald ikke leg, men et eller andet. og så kigger over, så... Nej, undskyld, jeg kommer ind, og så siger ham receptionisten, som jeg kender, siger, Henning er sgu i dag. Og så bliver jeg bare sådan, jeg bare mærker, at jeg får bare hjertebanken. Fuck, man, jeg bare sidder og set hans, læst hans blog, og sidder og læst, hvordan hans iPod er gået i stykker, og han er ude af powerwalk, og han måtte ind på en tank, og jeg er sådan helt, altså, jeg ved så meget om den mand, og han kigger på en, han aner ingenting om en. Altså, og bliver sådan, hej. Ja, ja.
Det er det bare, det var bare Henrik Christensen. Alle, han er legende jo. Bare han var sige, legende. Han, for os, der har han virkelig været en... Helt sindssygt meget. Ja. Vi skrev kontrakter med, at man får blive natty og sådan noget. Ja, Be Strong. Og, man skrev under på, at man ikke skulle være... Og det var fedt. Ja. Var du på et tidspunkt Be Strong? Jeg var ambassadør. Altså, ambassadør. Ja. Vi har været ambassadør på samme tid. Vi har været til team meetups, hvor man trænede sammen alle sammen og sådan noget. Nej, der var du da ikke. Der det vil jeg kunne huske. Fuck, var det sjovt. Jeg var også Be Strong ambassadør. Fordi det blev jeg dengang, jeg stillede op. Så blev jeg vi skal 100% have ham ind og lige have en snak med ham. Ja. Kæft det. Fedt, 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 fedt. Henning, tag telefonen. Morgen. Tag ja. For helvede. Det er meget af dig. Hvad fanden sker? Hvad har du lavet? Jeg har bare arbejdet. Du har lavet noget TikTok og... Du vækster, der sker så meget. Der sker så meget, ja. Altså, vi kan ikke følge med. Det var, du har lavet straps. Du har lavet t-shirts. Du har lavet flere t-shirts. Der kommer også t-shirts med naturatleter, lige set. Ja. Ja, det er stikker helt af. Ja, man, der er en mulepose med LNP Training Club. Ja. Vi har også en hoodie der. Altså, der er du bare ved at skabe tøj på egentlig nu? Ja. Jamen, jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg bygger. Hvad gør du sagde? Building. Jeg laver jo en næsten daglig vlog på TikTok. Og der er en, der skriver med en masse sådan kast-op-smiley'er, at mit liv er meget ens og kedeligt. Ja, fordi andre mennesker, der har et almindeligt arbejde hver dag, laver alt muligt andet. Præcis. Og jeg tror, så tog jeg den kommentar op som lidt et tema for en vlog. Det så godt. Det var fedt. Ja, jeg tænker, at sådan noget der. Jeg har det fedt. Jeg arbejder mere end nogensinde, og stressen er høj på en god måde. Men jeg laver bare det samme hver dag. Jeg har lige fået en træner herned, Oliver Marker. Det bliver spændende. Indtil videre. Jeg har haft åben siden den 3. oktober. Indtil 1. december, der har det været mig, Mathias Snillede og Anton, som har været hernede. Mathias og Anton har naturlig atlet, skuddet til dem, som jeg laver et collab med, som forhåbentlig er udsolgt, når den her video kommer ud. Men vi har været hernede, og det var super hyggeligt. Men de har kontoret, som er hernede i træningscenteret og hygger derinde. Og så går jeg jo herude og har personlig træning selv. Og jeg savner da lidt mine kollegaer. Jeg savner, det er lidt hyggeligt at gå med nogen på gulvet og kunne pingpong. Eller bare det, der er lidt energi i rummet, især klokken 5-6 stykker om morgenen. Ja. Om det er energi fra en zombie, det er bare fedt, der er noget energi. Ja. Så han er kommet ind. Og det bliver spændende, hvad der kommer til at ske med ham her det næste i 23. Ja. Spændende. Det er fucking spændende. Ja. Du er en go-getter, Morten, det må bare sige. Er du ansætter, eller er han selvstændig? Han er selvstændig, men så tager jeg så et kort omsætning. Okay. Ja. Og hvad er også ind til det? At det er... Bruger du energi på at give ham nogle klæder? Ja. Det er helt dumt. At have... Nej, det er hans husleje. Så vi er begge motiveret for, at han skal have klienter. Det giver fucking mening. Det gør det nemlig. Så jo mere han grinder, og jo mere jeg grinder, desto flere penge tjener vi begge to. Mm-hmm. Hvor at han fylder lige meget, om jeg tager et fast beløb eller et procentvis beløb. Men hvad man selv skaffer? Det samme? Dem tager jeg. Fordi at han kommer ind under en paraply af et brand, jeg har skabt og brugt mange år på at skabe, og bliver ved med at skabe, og jeg sætter en blåstempling på ham, og det koster også nogle penge. Præcis. Det er ikke bare hvilket som helst lokale, det her, uden at lyde totalt højrød, men jeg har arbejdet røven ud af bukserne for at sidde i det her lokale og have det navn, jeg har, og det skaber en masse øjne på os, og det skaber en masse forespørgelser på forløb og så videre. Så selvom han også skaber kunder selv, så er han stadig under MNP Training Club på Arbyen. Ja, det kan mene. Så derfor. Så har han sådan en online forretning ved siden af, som jeg så ikke lige rører ved. Ja. Okay. Ja, så det er online forretning, hvis han selv skal for online klienter. Ja, det med, altså, også hvis jeg sender ham online klienter, så tager jeg ikke nogen ned for det. Det kan jo godt være, at det ændrer sig med tiden. Eller et eller andet, det ved jeg ikke. Ikke nødvendigvis ikke med Oliver, men hvis man gør det endnu større. Okay. Hvis jeg får et større gym, hvor jeg kan have flere trænere.
Eller hvis jeg får et 2.0. Nu siger han hvis. Det ved jeg godt, næste år, så sidder vi i et eller andet nyt gym, ikke? Så sidder han i kælde derovre. Ja, ja. Ja. Jamen, altså, nej, for at overtage fitnessvolden overfor. Nej, jeg kunne godt tænke mig at vælge væggen, så der ikke er kontor herinde, og så få 3 nye maskiner herind, og så have 3 personlige trænere hernede, og så er jeg selv i det næste gym. Ja. Hvor vil du så have kontor herinde? Det er så det er næste gym. Okay. Ja, så dem der så bliver sofaområdet, der hvor man sidder med computeren. Ja, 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 ligesom det er i VB. Ja, det gør man mange steder. Altså, det kan man sagtens. Så fordi det ligger sindssygt her. Og hvis vi vælter væggen derhen, så er der lige 10 kvadratmeter mere. Der kan stå en hack squat, en glute drive og en 45 graders hip extension. Bum. Ja. Så har man basically også altså det hele, ikke? Ja. Fordi du har jo maskiner til det meste overkroppen, så det er faktisk kun lige en benmaskine, der sådan lige er prikken over. Jeg har jo leg curl, leg extension. Ja, det er rigtigt. Ikke? Men sådan, nu har vi lige lavet leg day special, og da vi sad og lavede den, der var masser af snak om hack squat og sådan nogle ting, og jeg tænkte bare, jeg vil så gerne. så det er sådan også en personlig ting, jeg savner, men også bare med klienter. Jeg har jo, det var også en af dine pointer der med, alle kan vi få til at passe i en hack squat. Den er idiot, sikkert, ikke? Ja, det er sgu rart. Der er nogle ting hernede, som vil være rigtig nice to have. Mm. Det, der er et plads til lige nu med kontoret, er kun need to have. Mm. Men der er så heller ikke noget, der mangler. Altså, vi kan fucking lave alt. Mm. Træning, altså alle squat-varianter osv., som ikke kræver maskiner eller noget, ikke? Fedt, mand. Ja. Sejt, Morten. Så det er det, der sker lige nu. Nu det der med at vælte og starte 2.0 osv., det er jo bare sådan en lys tanke nu. Det starter der, altså, ja. Du har allerede godt af tankerne. Det, ja. Så starter man med at lave en app, ikke? Og 4 år senere, så er den der. Ja, men det er et fedt sted, det her. Det er det. Sæson 4 i gang, for fanden. Og vi kan godt garantere, at der kommer nogle fede episoder. Ja, for fanden. Fordi de er skudt. Det synes jeg gør for morgen. Ja. Jeg bliver nødt til, hvis du har set med helt ind til episodeafslutningen her. Jeg vil lige give et skud til vores leg day special. Der kommer inden længe. Jeg tror, den bliver god. Ja. 2 timers... 2 timers leg day special, ja. Hvor vi virkelig går i det. Ja. Det er rigtig træls, hvis footage går tabt, eller lyden er lort i den anders. Så den... Nej, så har det været lort. Kan vi godt annoncere, at vi også kommer med nogle chest day special, vi kommer med jeg en upper day special? Ja, det synes jeg. Ja. Niklas og jeg snakkede lige om, da vi skovede den her. At det kunne være fedt at gøre med andre. Fedt. Muskler. Ja. Så det kan folk lige se frem til, ja. Det er godt. Fedt. Ja. Fedt. Velkommen til sæson 4. Tak fordi I så med. Let's go! Der køres. Sindssygt, du lige dapper der. Nej. F34.